kom med til Danmarks største kreative messe. Liquid Gold. Han laver selv sin helt egne hudplejeprodukter. Optimal hud med naturens egen kemi. Og mød strikdesigneren Christel Seifert. Vor tids yoga. Oplev trædrejeren Erik Mikkelsen. Køb din billet online og vind kreative præmier på dekreativedage.dk. Messe C i Fredericia den 23. til 25. oktober.